Paul Pais, der var pengemanden bag det, og Paul Borum, der var daglig leder, og Johnny Reimer, der sad og skålede, og jeg ved ikke, ikke skrålede, men skålede. Ja. Og hvad der nu end skete, der var altid gang i Hit House, og der var eftermiddagsforestillinger, og der var, det gjorde et stort indtryk. Og folk kom jo, det var jo lidt langt væk fra Københavns centrum, det var Frederiksbergs centrum, men de kom alle mulige steder fra, og det var en stor fornøjelse allerede dengang. Derfor er det jo en stor fornøjelse, at alle I, der måske har oplevet noget af musikken, måske lidt for sent, men gør heller ikke noget, at I kommer her og bakker op om nogle af de grupper, der stadigvæk spiller den gode musik. Nogle af grupperne, der var med dengang, det var for eksempel, når vi skal stifte bekendtskab med Rocking Ghost, og dem, der vil starte i dag, de var næsten med dengang. Ja, de havde 40 års jubilæum for 4 år siden, eller hvad? Ja, 4 år siden. Ja, jeg husker godt. Ja, 4 år siden, 40 års jubilæum, så de var næsten med. Men de inspirerede det hele, og de går endnu længere tilbage i tiden. Ja, hver eneste gang, så bliver jeg nødt til at præsentere den der, ja, du ved godt, at jeg gør den der lille krølle. Den, der var med rigtig lang tid tilbage, de ved godt, at Bill Haley, han havde også sådan en lille. Så vi kalder ham sådan lidt, han er en Haley-klon. Men det er altså, der kommer sikkert også lidt Bill Haley sammen. Men de kan deres kram, og det kan alle de grupper og solister, I skal opleve i dag. Ligesom altid, når vi laver Hit House. Og jeg kan forstå på Simon, at det også er noget, som vi vil hæve om i de efterfølgende år. Mine damer og herrer, så sætter vi i gang, ikke Holger? Det gør vi nemlig. Så sætter vi i gang. Her er de så første orkester på banen. Chimbos Revival. Det er en del af showet, det her. Det bliver kostbart. Nu begynder vi rigtig. Great New York, and a big gale.
big fun on the bayou. Jambalaya, little goat beef pie, and a filet gumbo. Yeah, tonight I'm gonna see my dear amigo. A piggy tongue, a victory jar, and a big ale. Son of a gun, we're gonna have a big fun on the bayou. Rigtig hjertelig velkommen til The Chimbos Revival Show! Det må være en stor fornøjelse for jer at se os igen. Jeg håber, I alle sammen er kommet igennem den forfærdelige coronakrise. Er I det? Det ser sådan ud. Det ser godt ud alle sammen. Et rigtig dejligt publikum. Jeg kan kun komme i tanke om én ting, der var værre end coronaen. Det var selvfølgelig ølkrisen 1985. En hel måned var vi tvunget til at drikke tysk øl på 7,2%. Godt tvinge det mere, så det var ganske forfærdeligt. Men nu leder det også til, at corona spøgelset er forsvundet. Vi skal have lidt rock and roll. Kan I godt lide rock and roll? Her kommer Lottie Miss Clawley. Thank you.
Lad I mærke til de fuldstændig synkrone dansetrin til sidst. Jeg sagde fuldstændig synkrone. De har prøvet at komme med i Vild med Dans. Der er det jo på hovedet, at mænd danser med hinanden af en eller anden grund. Der kom ikke noget svar tilbage, det var ikke fint nok. Men videre med The Chamber of Survival Show. Her kommer der en sang, jeg har glemt teksten til, men vi spiller den alligevel. Den er kun dedikeret til damerne, så alle herrerne bedes venligst forfald at forlade pladsen. Lige nu. Vel? Ja, det er jo bare sjovt. Det er en smuk lille sang her, der hedder My Special Angel. Summer, sunshine, the tears.
from your die, bring the rain. I feel your touch, your warm embrace, and I'm in heaven again. You are my special angel through eternity. I'll have my special angel here to watch over me. A smile from your lips brings a summer sunshine. The tears from your eyes bring the rain. You want me, and I'm in heaven summer sunshine. A tear from your eyes brings the rain. I feel your touch, your warm embrace, and I'm in heaven again. You are my spirit, through eternity. I'll have my special angel here to watch over me. Yeah, here to watch over. Yeah.
Tusind tak skal I have. Det er trygt siddende, meget rigtig siddende. Ja, netop kom hjem på en lille turné op i Norge. Og der kalder de den næste sang for Grovpølse nummer 9. Men vi kalder den den oprindelige til, nemlig Love Potion nummer 9. Som altid her på det store hithouse-show på Frederiksberg Runddel. Jeg håber, jeg har nydt vores afdeling her med Chimbo Survival. Der kommer en masse god rock'n'roll her senere på dagen. Om lidt kommer Sticky Fingers og laver lidt Rolling Stones. Det kan I godt glæde til. Det er nogle rigtig rare fyre, og det spiller fantastisk godt. Og der er meget mere underholdning. Sloof kommer, og Torben Lindager, og Rockin' Ghost. Og Rockin' Ghost er vi jo store fans af her i bandet. Vi har lyttet til dem, siden vi var 3-4 år gammel. I er rigtig gode. Husk at klappe højt, ellers kan I ikke høre det. Mine damer og herrer, The Chimbo Survival Show on the lead guitar, Carsten Larsson! Sex on legs. Over here, on the swinging saxophone, har vi Jesper Dukhold. Another pretty boy. Not so much sex on legs. Saxon-læg selvfølgelig, ja, det er jo klart, den ligger lige til højre benet. Og nu svinger det bassgitarre ude for Husum Torv, altså han bor ikke på torvet, han har en lejlighed ude på Husum Torv. Har vi kendt Stanley Jensen, Stanley Mann! Og bag trommerne, the sex machine of the band, her Dr. Philip Knudsen. Jeg håber, I vil give den allerstørste hånd til rock'n'roll-miraklet fra Herlev, Ingvar Chimbo Christensen. Rock 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, around. We're gonna rock around. Rock tonight, put your best back on. Join me on, we're gonna have some fun. Ten o'clock strike on, we're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Tonight.
all of you. The Chimbleton Revival Show. The greatest rock and roll show in the world. Jim Dalton. Exactly. Thank you.